Jeg har altid elsket at spille teater, og har vidst, at jeg gerne vil være skuespiller siden 4. klasse eller sådan noget. Og jeg elsker at synge, og jeg elsker at danse, og man får et vildt fedt sammenhold med de mennesker, man spiller sammen med i musicalteatret. Jamen, min første forestilling, det var 1929. Mm. Ja, en gangster musical. Mm. Og så har jeg været med til min 4. forestilling, det her. Så jeg synes også, det er fedt at være med herude. Jeg er debutant. Min første forestilling på musicalteatret. Og jeg er faktisk ikke så vild med musical-genren, hvis jeg skal være ærlig, generelt. Da jeg så overskriften, at det her det skulle være Jack the Ripper, så var jeg nødt til at gøre det. Jeg har lidt på samme måde. Ja. Det må ikke være for happy-go-lucky. Nej, præcis. Det ligger den her ikke lige frem op til. Nej, og det er faktisk muligvis den bedste musical, jeg nogensinde har set. Du har jo set den. Så det fede ved at lave teater er at få publikum til at føle noget specifikt, eller andre omkring en, og hvordan impulser gør noget ved hinanden. Det er det, jeg godt kan lide ved teater. Teater i det hele taget, det er jo noget, som jeg tror, vi alle sammen brænder for et eller andet sted. For nogle af dem, der er med, der er det noget nyt, de gerne vil prøve. De vil gerne lave et nyt kapitel i deres liv. Også andre, vi har ligesom dyrket det her i rigtig, rigtig mange. Den nye drengeklasse. Ja, den nye drengeklasse. Nej, men altså, jeg har lavet en del, men det var først sidste år, rigtig. At jeg startede på at lave en masse. Jeg har læst en masse skuespil siden af og sådan noget ting. Det er det, du fandt ud af, at du lignede Andrew Garfield. Ja, og så var jeg sådan... Hvis han kan. Det kan. Jeg blev ringet op der, vi har brug for. Vi skal have det. Det bedste ved at spille teater, det er, at man får lov til at lege. Mm. Og at prøve en lidt anden virkelighed, end den man er i til daglig. Den kedelige, grå hverdag bliver skiftet ud med en... Med leg og fantasi. Ja. Det kan jeg også godt. Ja. Vi er jo et helt andet sted. Vi er jo i London. Det er jo det. Ja, det er jo det. Så lege derovre. Sådan her. Ja. 1888. Bum. Det har jeg aldrig tidligere skal opleve. Mm. Og så også bare det der med at stå på en scene og kunne fornemme publikumsreaktioner. Og at det hele det er live. Det er direkte. Mm. Det er ikke en film, hvor man lige kan klippe noget ud. Og sådan noget. Nej. Og bruge altså, hinandens forskellige dage. Det den energi, man har gået ind med. Og bruge det på scenen blandt med publikum, så man får dem. Ja, det gør det lidt noget dynamisk. Jeg er nogle gange rigtig ked af, at man ikke kan klippe i det. Jeg synes, at det at spille teater kan virkelig være befriende, fordi at det tvinger en til at være i nuet. Fordi man bliver simpelthen nødt til at lukke alt andet ude, hvis man skulle kunne være til stede i nuet. Og skulle altså, kunne mærke sine modspillere og skulle kunne reagere på det, der sker og fylde sine impulser. Altså, man bliver ligesom tvunget til at være i nuet, og det kan nærmest være en slags terapi, synes jeg. Fordi i hverdagen så kan man gå rundt og have alle mulige tanker og bekymringer og sådan noget, men det er man tvunget til at lukke ude, når man står på en scene eller over for nogen og øver noget. Så det synes jeg er rigtig fedt. Jeg synes, det fedeste ved at spille teater, det er det her med, at når man først er gået ud på scenen, så kan du ikke rigtig lave tingene om, hvis du laver fejl eller sådan noget, så det er bare one take. Der er et skud i bøssen, og hvis det går galt, så går det galt. Så skal man redde sig ud af den. Og så synes jeg, det er fedt at lave musical, fordi at det ligesom giver lidt af musikdelen også, som jeg også rigtig godt kan lide. Så det er ikke bare teater, men også musik. Ja. Og det har jeg altid sagt til folk, at jeg synes, at teater burde være obligatorisk på skoleskemaet. Mm. Altså også fordi du når ud i yderpolerne af følelsesregisteret. Altså, og du får bare en anden fornemmelse for dig selv, og også for dem, du står overfor. Du mærker bare dig selv på en anden måde, også andre. Altså, og det er noget, man også kan bruge bare i livet generelt. Det er en nem måde at lære at læse folk på til publikum. Jeg synes, det fedeste med musicalteatret, det er sammenholdet uden for scenen, som bliver taget med på scenen, som kan skabe en mega fed forestilling sammen. Mm. Jeg tænker også, det er sådan en generel tanke om, at man gerne vil give folk en oplevelse. Eller sådan. Ja. Det er i hvert fald det, der tænder mig rigtig meget med teater. Det er det der med enten at give folk friheden til at komme væk fra hverdagen og grine og komme ud af noget, eller lære dem noget, få et syn på verden, der er anderledes, eller... Det er min oplevelse.